og velkommen. Det her er min første video på min nye kanal. Så det er sådan en kanal, jeg har lavet, som mest af alt kommer til at handle om nogle specielle fisketips. Der kommer sikkert også til at være nogle videoer, hvor jeg fighter en eller anden stor fisk eller noget. Men det er min første video, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et tackle til størfiskeri. Det er ikke sådan en tackle til, hvis man skal til Canada eller sådan noget, Alaska for at fiske stør på 300 kilo. Men det her, det er nok mere, hvis man skal til Blue Rock eller Poppelsøen eller sådan noget lignende. Så jeg vil i dag vise jer, hvordan man gør. Altså som hovedline har jeg fletline, fordi det holder bedre, synes jeg, og så kan jeg godt lide at kaste med det, for jeg synes, man kaster rimelig langt med det. Men først så tager jeg en rimelig stor svivl, binder hovedlinen fast i den ene del af svivlen, og en gennemsigtig normal line, som sådan noget 0,30, 0,35, sådan noget lignende. Den har jeg måske cirka taget 20-30 cm af, og den har jeg så bundet hen til en trevejssvivl, som I kan se, der er der. Så binder jeg den i den ene del. Så tager jeg måske en 20 cm igen op og har bundet den fast her. Og så sidder der en krog størrelse 4, og den må ikke være meget større, for størrene har ikke specielt stor munde. Undtagen beluga-størren, som har måske en forholdsvis stor mund. Men det er ikke så tit, man får dem på krogen. Men det kan jo være. Så den binder man simpelthen fast der. Så har jeg måske 20 cm igen fra den anden ende af trevejssvivlen, som jeg har bundet her, hvor der sidder et 14 grams blylod på, som jeg har bundet fast i knuden. Sådan. Ja, og det er jo faktisk det er rigtig enkelt. Og så tager du bare her ved krogen et lille sildestykke, som du måske 1 x 1 cm, som du bare sætter på krogen og dækker krogen så godt som muligt, så størren ikke mærker krogen med sin føletråd eller knorhår, som man kan kalde det. Men der har I et godt tackle, som holder. Jeg har i hvert fald oplevet mange fisk, der holdt på det her. Så hvis I vil se mere om mine videoer, som kommer i løbet af sommeren, så skal I bare gå ind på sportsfiskeritips, eller I kan, og så abonnere, så I kan se mere om det. Og så. Jamen farvel, og jeg håber vi ses. Hej.